Det er en forbrændingsteam, hvor vi danser til de mest fantastiske hits, der har været igennem de sidste 7 årtier. På Hitfit Danseuddannelsen, der har vi 2 forskellige workshops. Vi starter med en begynderteam, og senere på dagen har vi en øvet team. Deltagerne skal også lave noget gruppearbejde, hvor de kommer til at skulle undervise hinanden. Og så kommer vi med en masse fifre idéer til, hvordan man kan blive en rigtig god instruktør, og hvordan man kan få festlige team ud af det. Ja. Og til allersidst, så får man minimum 24 helt færdige koreograferede danser med hjem, som er klar til brug.